Nu sidder jeg med en engelsk bog her, og jeg har ikke min computer lige i nærheden, men jeg har min telefon. Det jeg gør, det er, at jeg går ind under Google Oversæt, og der er der en funktion, der hedder kamera. Når man åbner den, kommer der en tekst op, eller et billede op, hvor jeg så kan tage et billede af den tekst, jeg gerne vil have læst op. Det man så gør, det er, at man så markerer det. Og så trykker man videre. Og så det den gør, det er, at jeg kan få den til at læse op. Juliet, O Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo? Deny thy father, and refuse thy name, or if thou wilt not be, but sworn my love, and I'll no longer be a Capulet. Og det kan man jo så med alle mulige. Det kan også være en dansk brochure, som jeg ikke lige kan læse, hvor jeg så kan gøre det, hvor at jeg så bare kan ændre det. Man kan også se, at den kan også oversætte til dansk tekst nedenunder. Så det er meget smart at have den, fordi vi har altid vores telefon ved hånden. Så hvis der er noget, man ikke kan læse, så kan man gøre det på den måde og få det læst op.